overordnet er Game jo en gadeidræts NGO. Og jeg er så en playmaker inden for Game. En playmaker er en rollemodel for nogle unge børn ude i boligområdet, og vi er så i det boligområde i Gellerup ude i Aarhus, så vi afholder ugentlige træninger for børn mellem 8 og 16 år gamle. I vores zone så har vi fokus på piger, så det er hovedsageligt dem, vi har mange af. Alle er velkommen uanset niveau, og fokus er egentlig bare at have det sjovt og være en del af et fællesskab. Altså, vi tager ikke til fodboldkampe, ligesom man gør ude i lokale foreninger, men i stedet for så tager vi på forskellige små ture. Så en gang om året så har vi noget, der hedder Finals ude i København. Så bliver der sendt en bus ned til os, og så har vi alle børnene med fra Aarhus af. Så kører vi til København, så man er hele deres tur. Spiller nogle kampe mod andre zoner. Det kan være børn fra Rosenhøj, fra Tilst, fra Kolding, Sønderborg, alle de steder, vi har zoner i. Men det er ikke, fordi vi hver uge tager til fodboldkampe og spiller 90 minutter, hvor man skal vinde og tabe. Det er ikke så meget det handler om. Det handler bare om at have det sjovt og være det der fællesskab, og så bare komme ud og bevæge sig. Det, jeg personligt synes, der er mega fedt ved Game, det er netop det her med, at vi ikke har fokus på fodboldkampe. Derfor så er vores træninger ikke særlig, skal vi sige, det er ikke så ekstremt. Det handler ikke om at udvikle sig fodboldmæssigt og få bedre fodboldfærdigheder. Det handler basically om at have det sjovt og have det fedt og få nye venner og skabe nye relationer. Og det gør netop, at der ikke er nogen børn, der bliver ekskluderet af den her fællesskab, som godt kan ske, når vi er ude i de her sportsforeninger. Fordi der handler det om at være den bedste for at komme ud til kampe. Og det gør det ikke for vores vedkommende. Alle får lov til at tage med på de her ture. Og derfor så stræber børnene ligesom ikke efter om at være den bedste på holdet. Men bare om at have det sjovt. Og det gør ligesom lidt også, at de børn, der egentlig er okay dygtige til at spille fodbold, støtter op omkring dem, der er nybegyndere. Og på den måde så skabe sådan nye relationer, der nødvendigvis ikke vil have været ude i en lokal fodboldklub, eller nødvendigvis børnene vil heller ikke have fået dem udefor. Så de møder ligesom forskellige mennesker, når de er inde hos os at træne. I starten, inden vi egentlig havde samlet nogle piger, så var vi ret tit rundt og snakke med børn. Jeg havde den fordel, jeg har før i tiden været træner oppe i SFC, en lokal klub, der har været i Gellerup, så havde jeg lavet kontakten til ret mange af pigerne. Og så derudover, fordi jeg selv som barn er vokset op i området, så kendte folk mig godt. Hende med tørklæde, der spiller fodbold. Og derfor, så når man var rundt og snakkede med forældre og andre piger, så vidste de godt, hvem man var, fordi man havde lige hørt om hende. Jeg tror, vores zone har været kørende siden marts 18. Og vi har haft okay mange børn. Så, og nogle af de små piger, vi egentlig har haft, er blevet gamle nok til at selv at blive frivillige. Så dem, der bliver her, de stopper jo normalt sådan, når de er 14-15 år gamle, fordi så er det lige pludselig ikke så fedt at spille med børn, der er 8, 9, 10, 11, 12 år gamle. De børn, der så bliver, trækker vi ligesom med op, så de også skal være frivillige sammen med os. Nogle af de piger, der kommer, kan godt være lidt generende nogle gange, og måske ikke snakke særlig meget. Og mange af de piger, de piger, vi i hvert fald har haft, er begyndt at snakke rigtig, rigtig meget. Så en måned eller to måneder efter, fordi man bare godt kan mærke, at de føler sig comfortable nok til at komme ind og sige noget til en. Lige pludselig, de første dage, kan de tørre det en gang at præsentere sig selv og sige, hvem de er. Men så efter en måneds træning, altså 4 omgange, 5 omgange, så tør de næsten at stå frem og så stå for en øvelse. Jeg ved ikke, om det kan forbindes med at være rollemodel, og de ser også, at vi gør det. Og så fordi de ser, at en pige har kun gjort det, hvis de normalt nu har set en dreng gøre det, I don't know. Men så tænker de, hvis hun kan, så kan jeg også godt gøre det, og så gør det. Jeg synes bare, det er fedt at være med til at inspirere andre unge piger især. Især fordi jeg som barn havde svært ved at finde en rollemodel, der lignede mig. Det er lidt det, der relaterer til en person, der ligner en selv og samme baggrund. Det er også derfor, vi er ude i udsatte områder. For det er nok piger herude, der har brug for et ekstra skub. Så det at være den person, de kan se op til, betyder også ret meget for mig personligt.